det, at vi har underprioriteret kvinder i forskningen, det betyder, at vi diagnostiserer dårligere, vi forebygger dårligere og vi behandler dårligere. Jeg hedder Henriette Svare Nielsen og er overlæge og professor. Jeg elsker det, jeg arbejder med, nemlig kvinde- og reproduktive sygdomme. Jeg arbejder med det både klinisk og forskningsmæssigt. Jeg gør det, fordi jeg gerne vil være med til at bidrage til en mere lige verden. Historisk har det jo været så meget nemmere at inkludere mænd i forskningsprojekter, fordi manden ikke menstruerer, fordi manden ikke bliver gravid, fordi han ikke går i overgangsalder. Det, at kvinder slet ikke har været taget med i videnskabelige undersøgelser, kan skabe noget ulighed, men i værste fald, så det betyder, det er, at der er kvinder, der dør tidligere, at der er kvinder, som lever længere tid med sygdom. Det er jo et problem, hvis vi ønsker en lige verden. Hvis vi fortsætter, som vi gør lige nu, så går der 131 år, før vi har ligestilling. Det er kvinders sundhed, der skal forskes i. Det er kvinders sundhed, vi er nødt til at koncentrere os om, hvis vi skal reducere de der 131 år til ligestilling. Jeg drømmer jo om, at vi har en verden, hvor man bliver lige så godt undersøgt, hvis man er kvinde, som hvis man er mand. Hvis det er fuldstændig fantastisk, at der er et fokus på pigers liv, som der er med pigeprisen. Og jeg håber, at når man er nomineret her, at det kan være med til at bidrage til, at vi får gjort noget ved de uligheder, der er. At en pris her kan være med til at bane vejen for endnu mere af det forskning og den vidensdeling, der er behov for inden for feltet.